Det var både godt og ondt, vil jeg sige, ikke? Fordi at det var selvfølgelig godt, fordi at man var tæt på sin familie, ikke? Men en af stedene er, at når vi kom ind søndag eftermiddag, så blev jeg bare afsted igen. Jeg var jo indlagt på sygehus dengang, ikke? Og det var ligesom mit hjem, ikke? Så ved at komme hjem til mig selv, altså der var jeg jo næsten en fremmed, ikke? Der var jo altid noget med, at nu skal faren have siddet, og nu skal jeg slappe af. Og det er jo slet ikke været vant til førhen. Hvordan føles det? For at sige det godt nordjysk, er jeg rigtig træls. Der er jo rigtig, rigtig mange ting, der kommer der, ikke? Hvad er det, der kommer ind i dit hoved, og dit hoved i forvejen er det hele et kaos. Så